Mikkel Fugt, du skulle blive manden, der for første gang nogensinde førte Skanderborg Håndbolds bedste damehold op i Dameligaen. Stort tillykke. Først og fremmest så skal vi lige runde kampen af op i Hjørring mod Vendsyssel. Hvad var det for en størrelse efter skuffelsen i tirsdags mod Aalborg? Det var en kamp, hvor vi har kigget rigtig meget på os selv frem mod vores indsats i Hjørring. Jeg havde kigget meget på vores egen kamp mod Aalborg, hvor vi havde nogle ting på det mentale niveau, vi gerne ville gøre anderledes. Og det synes jeg, vi lykkedes fint med i forhold til den der fight-del og forsvarsting, som vi gerne ville arbejde på. Så langt hen ad vejen rigtig tilfreds i forhold til kampen med Hjørring i dag. Hjørring har lagt med sådan i subtoppen igennem hele sæsonen, men at gå op og vinde med 9 mål i den ja, hvad kan man kalde det, afgørende kamp, er det ikke mere end godkendt? Jo, meget, meget. Vendsyssel håndbold havde kun tabt 5 point på hjemmebane forud for i dag. Jeg synes egentlig, at vi spiller en god kamp, hvor vi fra det cirka 20. minut og så ind til kampen bliver fløjtet af, er i god kontrol og fører med en 10-11 stykker det meste af kampen. Så der var fin kontrol på, og pigerne leverede en rigtig god indsats i Vendsyssel ovenpå sidste uges lidt halvskidte præstation mod Aalborg. På herresiden har vi bokser herreligaens klart yngste træner i Nikolaj Krikau. Til den kommende sæson, der sætter du yderligere stor streg under at være ung træner. Du bliver klart den yngste træner i Primoturs-ligaen næste år med kun 26 år. Hvad kan det få dig til at ligge lidt halvt søvnløs om natten, eller hvad sker der? Nej, det tror jeg ikke. Jeg synes, at vi har fortjent at ligge med i toppen, og vi har fortjent at vinde rækken. De her spillere, som vi har i Skanderborg håndbold, de har jo været godt skolet hele vejen fra sjæredelen op til det her, den her dag, hvor vi vinder første division og får lov at spille mod de allerbedste spillere. Og det er vel det, det gælder om. Det gælder vel om at spille på det niveau, man hører til, og få lov at møde dem, der er allerbedst. Vi glæder os til at møde nogen, der er verdensstjerner og en masse landsholdsspillere, og få lov at bide skære lidt med dem og se, hvad der virker og hvad der ikke virker. Så det er fuldt fortjent, synes jeg. Det glæder vi os bare til. Jeg tror, det her med at ligge søvnløs, det er spild af tid. Og vi skal bare i gang med at træne videre. Man kan det ikke godt give det sommerfugle i maven i så ung en alder, og lige pludselig at skulle stå i de største arenaer inden for damehåndbold i Danmark? Det kan det helt sikkert. Det kan det helt sikkert. Vi glæder os helt vildt meget. Jeg tror, både vi trænere og spillerne glæder os helt vildt meget til at få lov at prøve det af og se, hvor langt det rækker. Vi har spillet os til den her placering, som vi har fået, så vi har ikke sådan nogen kvaler om vi er gode nok eller ej. Det er vi jo tydeligvis, når vi nu vinder første division. Så må vi jo prøve det af. Der er ikke så meget andet for, det er bare fremad. Nu har det været fremme igennem længere tid, sådan at vores målsætning inden sæsonen var en top 8 placering. Det var din første sæson med senior håndbold. Når du nu har siddet og tænkt sæsonen igennem, så er der mange, der siger, at det er fuldstændig vanvittigt, fordi hvor fanden kom Skanderborg lige fra? Kan du sådan sætte et par punkter på og sige, hvad er det, der gør, at vi på trods af, at der er masser af kontraktklubber og masser af tidligere ligaspillere i første division, hvad er det så, der gør, at lige pludselig det blev Skanderborg, der gik suverænt igennem? Først og fremmest så er det selvfølgelig et spørgsmål om lidt langsigtet arbejde. De her spillere, vi har, der har 11 af dem været med på sjæredelen og været med til at spille U18 og U16 ungdomsmesterskaber på den del af det. Og så handler det selvfølgelig meget om, at vi har trænet rigtig godt, synes jeg, særligt i første halvdel af sæsonen, hvor vi havde alle spillerne til rådighed. Og så er det bare nogle piger, som har kæmpet godt, og hver gang vi har fået en skadet, som har tilhørt toppen af holdet, eller en, der har flyttet klub eller et eller andet i den dur, så har de andre bare rykket pænt sammen og knoklet videre. Og det har så betydet, at vi har kunnet erstatte hele tiden de spillere, vi så mangler, hvordan og hvorledes. Så kæmpe cadeau til spillerne for en rigtig, rigtig flot og koncentreret sæson. Det kan vi ikke tage fra dem. Ja, for det er vel også en del af den historie, som skal fortælles om den her sæson, at I
haft flere alvorlige skader, og har betydet, at I har haft spillere ude i ja, både en næsten hel og halv sæson, og I mister topscorer til Tvis Holstebro i sommerpausen, men, eller i julepausen, men altså det gør vel ikke, altså det gør jo sådan set historien endnu mere vanvittig, end den er i forvejen. Ja, helt sikkert. Det er jo helt sikkert en historie om nogle spillere, som har trænet igennem længere tid på et højt niveau. Og det har været nok til at slå de andre hold, selvom de har været ældre rent fødselsattestmæssigt. Så har vores spillere været igennem en skoling rent ungdomsmæssigt, hvor de har spillet ungdomslandskampe og DM-kampe og noget i den dur, som har givet dem en masse erfaring. Ja, og så har vores spillere bare leveret en rigtig god sæson. Vi har været heldige, at hver gang der har været en, der har været væk, så er der nogle andre, der har taget ansvar. Og det har været altafgørende for os.